Velkommen til en introduktion af Hofstedes kulturdimensioner. Geert Hofstede er en meget anerkendt kulturteoretiker. Han er hollandsk professor og har udviklet forskellige teorier og modeller, der er gode at bruge, når du vil undersøge forskellen på nationale kulturer. Sin viden om forskellen på nationale kulturer har han blandt andet fra sit tidligere job som personaledirektør hos den globale virksomhed IBM. Her skal vi kigge specielt på Hofstedes 5 kulturdimensioner. Stor kontra lille magtdistance, kollektivisme kontra individualisme, stort kontra lille struktureringsbehov, maskulinitet kontra femininitet, langsigtet kontra kortsigtet orientering. I et samfund med stor magtdistance er der et udpræget hierarki. Mennesker med magt har særlige privilegier, og det forventes, at de udøver deres magt og demonstrerer deres magt. I familien er det forældrene, der bestemmer, og børnene er lydige og respektfulde over for deres forældre. I skolen er undervisningen lærerstyret, og lærerne behandles med respekt. I virksomheden er der også et tydeligt hierarki, og al magt ligger hos ledelsen. I et samfund med lille magtdistance tilstræbes det, at alle får lige rettigheder. De mennesker, der alligevel har mere magt end andre, forventes at fremtræde mindre magtfulde, end de er. Dermed behandler også børn og forældre hinanden som ligestillede. Det samme gælder i skolen, hvor både elever og lærere spiller en aktiv rolle. I virksomheden har ledelsen en demokratisk ledelsesstil, og det er almindeligt, at ledelsen spørger kompetente ansatte til råds. I en individualistisk kultur tænker man mere på det enkelte individ end på gruppen. Individet har frihed til at tænke og mene, som det vil. Den politiske magt er valgt af de enkelte vælgere, og staten spiller en mindre rolle i forhold til samfundets økonomi. I familien opdrages børnene til at kunne sørge for sig selv og for kernefamilien. I skolen handler det om at lære, hvordan man tilegner sig viden, ikke så meget om paratviden. I virksomheden ansætter man personale på grundlag af kvalifikationer, og de ansatte forventer, at deres chef tager hensyn til deres personlige karriereudvikling. I det kollektive samfund er gruppen vigtigere end individet. Her har staten en stor indflydelse på det økonomiske system. Pressen kontrolleres af staten. Lighed mellem mennesker prioriteres højt, ofte på bekostning af det enkelte individs frihed. I familien indtager hvert medlem en bestemt rolle. Familien er ikke kun en kernefamilie med mor og far og børn, men med til familiebegrebet hører også bedsteforældre, onkler, tanter, fætre, kusiner og øvrige slægtninge. Envejskommunikation og udenadslære er almindelig praksis i skolen. Her skal eleverne lære præcis, hvordan tingene skal gøres. I virksomheden er gruppens succes vigtigere end den enkelte ansattes succes. Ofte ansætter man familiemedlemmer eller andre personer, som man har relationer til i forvejen. I en kultur med et stort struktureringsbehov har man det bedst med, når man føler sig sikker. Derfor har overholdelsen af lov og orden meget høj prioritet, og man bryder sig ikke om, hvis andre overtræder reglerne. Ofte vil mennesker, der er anderledes, ofte være undertrykt i sådan et samfund. Også fundamentalisme, nationalisme og konservatisme er typisk for disse samfund. Både inden for familien og virksomheden har man den indstilling, at man ikke skal spilde tiden. Det er vigtigt at få noget fra hånden, og man har derfor ofte travlt. I skolen er undervisningen struktureret, og det gælder om at finde frem til det rigtige svar. I en kultur med et lille struktureringsbehov har man det derimod fint med usikkerhed. Her har man kun brug for nogle få generelle regler. Man tager tingene, som de kommer, og er ikke bange for at tage risici. Det er også accepteret, at man ytrer sin utilfredshed med staten,
og man har det fint med det eller dem, som er lidt anderledes. I familien og i virksomheden er man typisk tilbageholdende med at vise følelser. I skolen er det tilladt at diskutere og være uenige, og man kan ikke regne med, at der er et rigtigt svar på alt. Det maskuline samfund er meget konkurrencebetonet. Man har sympati med den stærke, og i tilfælde af konflikter har man den holdning, at de bør løses ved magtanvendelse. Økonomisk vækst spiller en stor rolle, og der anvendes typisk meget få midler på at hjælpe fattige lande. I familien hersker generelt de traditionelle kønsroller. Mænd forventes at være ambitiøse, kvinderne bløde og omsorgsfulde. I skolen studerer drenge og piger forskellige fag, og der lægges stor vægt på at være fagligt dygtig. I virksomheden forventes lederen at være beslutningsdygtig, og der er typisk meget konkurrence medarbejderne imellem. Det feminine samfund lægger vægt på velfærd, at alle, både svage og stærke, har de samme rettigheder. En stor del af statsbudgettet anvendes til udviklingsbistand, og også miljøbevarelse prioriteres højt. Ligeberettigelse både i hjemmet, i skolen og på arbejdspladsen spiller en stor rolle. I familien deler kvinder og mænd ansvaret, og begge parter viser følelser. I skolen studerer drenge og piger de samme fag. På arbejdspladsen er det typisk, at lederne forsøger at tilgodese alle ved at indgå kompromiser. Hofstedes 5. dimension, kortsigtet eller langsigtet orientering, kom til senere end de første 4, som vi nu har gennemgået. I kultur med en langsigtet orientering har man fokus på fremtiden. Man er sparsommelig og vedholdende. I kultur med kortsigtet orientering har man fokus på fortid og nutid. Her arbejder man på at nå gode resultater her og nu, og tænker ikke så meget over resultaterne på lang sigt. På Gert Hofstedes hjemmeside kan du finde landeprofiler over en række forskellige lande, og eventuelt sammenligne dem med andre lande. Her slutter introduktionen til Gert Hofstedes 5 kulturdimensioner. Nu er det jeres tur til at anvende dem i praksis. God arbejdslyst.